da Julius blev væk. Ved en lang færøsk fjord er der en lille bygd, der hedder Skarla. Skarla er fuld af glade mennesker. En af dem hedder Anna, og hun kan godt lide at lave værmøller og koldbøtter og sådan noget. Anna kan også rigtig godt lide at passe Julius. Julius er et lille bitte lam, som ikke har nogen mor, og derfor må Anna passe rigtig godt på ham. Hun giver ham mad, og hun sørger for, at der ikke kommer en stor rovfugl og spiser ham. Julius. En dag kommer Anna ind i stallen for at se til Julius. Hvor er Julius? Åh nej, Julius er væk. Anna begynder at lede efter ham. Måske har han gemt sig inde ved de store får. Der er to lam, men det er ikke Julius. Julius er heller ikke i sin hule udenfor. Hvor må han er henne? Han er heller ikke i indkørslen. Nu vil Anna lede ind i huset. Julius, hvor er du? Måske er du her. Julius, hvor er du? Hun troede, jeg var på toilettet. Det er da meget sjovere at tisse i Annas seng, tænker Julius. Og så begynder han at tisse. Julius, hvor er du? Julius, hvor er du? Har I set Julius? Nej. Det har vi ikke. Anna kigger lige en gang mere udenfor. Den var altså så dejlig i sengen. Må den ikke snart sengen er tør igen? Julius! Julius, der er du! Endelig fandt Anna den lille frækkert. Det var godt, der ikke var sket ham noget. Vejret var så godt, så Julius fik lov til at være ved hans lille hule udenfor, og nu kunne Anna igen passe godt på, at der ikke skete Julius noget ondt.